Jeg har meget programmeringsarbejde med min PC, så jeg har sad rimelig længe ved en PC i en par dage, hvor jeg så efterhånden nok har spændt i nakken. Og så fik jeg en del nakkeproblemer, hvor ligesom jeg blev nødt til at tage nogle smertestillende tabletter. Det gjorde et par dage, hvor jeg ligesom kunne sige, at det løsnede sig ikke, og så prøvede at snakke med Ebbe, hvor vores tillidsmand, som prøver, han foreslog så at prøve at ringe til Pension Danmark. Og det prøvede jeg så, og så fik jeg fat i en sygeplejerske derinde, som forklarede mig, hvilke muligheder jeg havde. Og det gik rigtig smertesløst, fordi at hun fandt hurtigt en kiropraktor her i Sønderborg område. Og de kontaktede mig inden for en par timer, og vi fik aftalt en tid, hvor jeg var nede dagen efter. Og efter første behandling, jamen, så var det næsten smertefri. Altså, jeg var der nede 3 gange. Så det er jeg rigtig glad for, at jeg kunne gøre det på den måde.